præsentation af prøveeksamen i mundtlig international økonomi A, omhandlende emnet det offentlige, finanspolitik og velfærd i Danmark. I denne præsentation vil vi komme ind på finansloven 2016, og herunder de væsentlige indtægts- og udgiftspunkter, der er omkring den her finanslov, og hvem finansloven er indgået imellem. Derpå vil vi komme ind på mulige udfordringer og valg af en problemstilling omkring den her finanslov for 2016. Derefter vil vi gå ind og videre analysere på den valgte problemstilling omkring fordele og ulemper herved, og diverse andre ting omkring denne problemstilling. Dernæst vil vi kigge på påvirkningen på multiplikatorvirkningen, påvirkningen på velfærden og muligheden for forbedring af problemstillingen. Først vil vi kigge på finansloven 2016 på de væsentlige udgiftspunkter. Noget af det, der kommer til at ske, er, at der i sundhedsområdet vil komme et fokus på ældre, og som i alt vil øge udgifterne til sundhedsområdet på 2,4 milliarder i 2016. Det her tiltag inkluderer hurtigere udredning og behandling, indsats for demente og ældre medicinske patienter, løft til fødeafdelinger og tryghed for akuthjælp i alle dele af landet. Dertil kommer der også 1 milliard til en værdig ældrepleje årligt fra 2016 og frem til udbredelse og implementering af en værdighedspolitik i alle kommuner. Et andet fokuspunkt er et tryggere Danmark, hvor der afsættes 1,9 milliarder kroner mere til politiet frem mod 2019. Dertil vil der også være en nedsættelse af registreringsafgiften fra 180% til 150% for personbiler og motorcykler. Oven i det vil der også være en nominel fastfrysning af grundskylden i 2016 og en forøgelse af tilskudsprocenten for frie grundskoler. Boligjobordningen genindføres i 2015 og videreføres som en grøn ordning i 2016 og 2017. Dertil vil der også indføres en ramme på 150 millioner årligt til vækst og udvikling i hele Danmark. En nedsættelse af NOx-afgiften vil også blive indført, og en annullering af reklameafgiften vil også blive indført. Dertil vil der også være en ramme på 75 millioner kroner årligt til fødevare- og landbrugspakker. Der vil desuden også være kompenserende miljøtiltag for lempning af landbrugets kvælstofregulering. Dertil vil regeringen også gøre det billigere at lave generationsskifte i virksomheder, altså afgiften ved at overdrage virksomheder til nære familiemedlemmer, den nedsættes med 200 millioner kroner fra 2016 og frem, ligesom rammevilkårene for generationsskifte i familieejede virksomheder skal styrkes med 600 millioner i 2018, 700 millioner kroner i 2019 og 800 millioner kroner i 2020 og frem. Omkring de væsentlige indtægtspunkter på finansloven 2016 kan nævnes, at udviklingsbistanden bliver skåret fra 0,87% til 0,70% af bruttonationalindkomsten. Dertil vil der også være en fast udlændingepolitik, hvor flere omfattes af den lavere integrationsydelse, som vil blive indført i stedet for en kontanthjælp. Et nyt kontanthjælpsloft vil også indføres. Dette skal øge incitamentet til at tage et arbejde, samtidig med at det nedbringer statens udgifter. Kommuner og regioner underlægges også et såkaldt omprioriteringsbidrag, der betyder besparelser på 1% årligt. Aftalen den betyder så, at kommuner og regioner skal spare 1% i såkaldt omprioriteringsbidrag. Statslige driftområder skal spare 2% i omprioriteringsbidraget, og herunder skal statslige uddannelses- og kulturinstitutioner spare de her 2% årligt. Forskningsbudgettet skal også ned til 1,01% af BNP i 2016, hvilket kommer til at give en besparelse på 1,4 milliarder kroner på de offentlige investeringer i forskning. I 2015 investerede det offentlige 20,6 milliarder i forskning og udvikling i 2015. Mulige udfordringer og valg af problemstilling. Nogle af de mulige udfordringer, der kunne være ved den her finanslov, kunne være, at der stadig er en stor offentlig sektor, som der ikke bliver betydeligt reduceret i den her finanslov, men derimod også får investeringer på specielt sundhedsområdet. Dertil er der også en udfordring i, at der er mindre investering i grøn omstilling, der er mindre investering i forebyggelse og forskning, hvor vi ellers er ret stærke på det udenlandske marked og eksporterer store mængder. Gæld og underskud i driften er også en af udfordringerne for den danske stat, i det der stadig er en gæld på omkring 40% af bruttonationalproduktet, og samtidig også er et underskud i driften. Her har vi så valgt at fokusere på udfordringen en stor offentlig sektor, i det vi mener, at det er noget, man godt kan kigge på, og noget, man godt kan forbedre, uden at betydeligt ændre alt for meget. Ulemperne ved den store offentlige sektor, det er en af de største vestlige offentlige sektorer, som derfor er ret dyr.
Den opsuger desuden også ressourcer, som den private sektor kunne bruge, herunder f.eks. specialuddannet arbejdskraft. Reguleringer de opstår som en bieffekt, og det tager dermed virksomhedens opmærksomhed væk fra kerneforretningen, i det de har flere administrative opgaver at skulle løse omkring reguleringer. Den offentlige sektor er over de seneste 45 år vokset, hvorfor vi oplever faldende konkurrenceevne, manglende tiltrækning af investeringer og øget outsourcing til andre markeder. Derfor er det sværere at skabe job i den private sektor, hvorfor det bliver sværere at finansiere den offentlige sektor, som allerede har ført til et højt skattetryk i Danmark i forvejen. Nogle af fordelene, der dog er ved den offentlige sektor, er, som Produktivitetskommissionen fremhævede, at op til et vist punkt kan et socialt sikkerhedsnet fremme dynamikken i samfundet ved at gøre den enkelte mere villig til at omstille sig og løbe en risiko. En stor del af de offentlige udgifter kan altså gavne den økonomiske vækst. Den internationale forskning peger på, at velovervejede offentlige investeringer i uddannelse, sundhed og infrastruktur er vigtige for den økonomiske vækst. Kort sagt vil det altså godt kunne betale sig at have en stor offentlig sektor en gang imellem, i det at der er noget forskning, der peger på, at investeringer i uddannelse, struktur og sundhed er vigtige for økonomisk vækst, i det man forbedrer sin egen arbejdsstyrke og sit eget lands konkurrenceevne igennem strukturel konkurrenceevne. Den høje skat er nødvendigvis heller ikke en problemstilling, i det den ligger meget ens med de andre OECD-lande, som bare betaler tingene på en anden måde. Vi ser f.eks. i Tyskland, hvor meget af de penge, som vi i Danmark betaler på skat, bliver betalt igennem forsikringsordninger. Hvordan den store offentlige sektor har en påvirkning på multiplikatorvirkningen. Nogle af de største finanspolitiske multiplikatorer er offentlige ansatte, offentlige varekøb og offentlige investeringer. Så der er altså en stor påvirkning fra en stor offentlig sektor på multiplikatoren. Reduceres den offentlige sektor, vil disse faktorer få mindre betydning, i det de vil falde, i det de ikke vil have lige så stor effekt på det danske samfund som før. Derfor vil det i forhold til finanspolitiske multiplikatorer være godt med en stor offentlig sektor i forhold til at føre finanspolitik, i det der vil være en større mulighed for at føre finanspolitikken. Den store offentlige sektor og dens påvirkning på velfærden. På nuværende tidspunkt er den offentlige sektor med til at skabe meget velfærd for den enkelte dansker. Hvis man derimod vælger at reducere den offentlige sektor, vil det gøre, at samfundet vil miste velfærd på kort sigt. For eksempel hvis man vælger at lukke sygehuse eller lægge dem over til nogle andre ting, så vil der ikke være den samme sikkerhed i det danske samfund for et godt sygehusvæsen. Nogen vil dog derimod pege på, at denne velfærd tjener sig selv hjem igen, hvis man effektiviserer den offentlige sektor. For eksempel at udbyde den som et privat hospital, i stedet for at det offentlige driver det. Det vil betyde, at i forhold til konkurrenceevnen, at udbuddet af arbejdspladser de falder på grund af effektivisering og fyring af det offentlige, altså at efterspørgselen på arbejdskraften vil falde. Dermed falder lønnen også, og dermed påvirker det priskonkurrenceevnen positivt, i det vi alle sammen ved, at lønninger, valutakurser og produktivitet er dem, der påvirker priskonkurrenceevnen. Dermed skulle det så også forbedre produktiviteten, i det hvis vi effektiviserer og sørger for, at der bliver lavet mere per medarbejder, eller tjent mere per medarbejder. Det vil så også øge produktiviteten, og det vil påvirke priskonkurrenceevnen positivt. Dog, hvis vi ser på det strukturelle konkurrenceevne, kunne det påvirke negativt i forhold til, at vi måske mister nogle forskningsinitiativer for eksempel i den offentlige sektor. Muligheder for forbedring af den her problemstilling. Nogle af mulighederne for at forbedre den her problemstilling kan man finde i at investere i den private sektor, således at balancen mellem den private sektor og den offentlige sektor stabiliseres mere. På nuværende tidspunkt vokser den offentlige sektor mere om året, og det har den gjort i de seneste mange år, hvorfor at den er blevet større og også blevet en større del af den danske BNP. Vi kan også effektivisere eller begrænse den nuværende offentlige sektor ved at kigge på omkostninger og vurdere disse og eventuelt omdirigere dem. For eksempel kan man kigge på projekter, der for eksempel er beregnet til at skulle skabe job, men som ikke gør det, og dermed så begrænse eller effektivisere eller fjerne den. Dertil kan man også sende opgaver i udbud på markedet, hvorfor den private sektor styrkes, fordi de optager de her opgaver. Opgaven kan så løses i samarbejde og mellem det offentlige og det private, altså et offentligt-privat samarbejde, og opgaven kan dertil måske også løses mere effektivt i den private sektor. Det var, hvad vi har udarbejdet. Mange tak for at I fulgte med.